Hej, det er Emil her. Jeg vil lave en let's play. YouTube kalder vi den bare lige. En lille Minecraft let's play. Og ja, jeg har fået det der screen et eller andet ting, jeg ved ikke hvad det hedder. Men det var der en af mine venner, noget Johnny, han hjalp mig med. Så det tager 3 timer for mig at uploade lige fra starten af. Men skal lige se, ja. Jeg har nemlig, og jeg kan også vise jer, hvordan I får hentet Minecraft pre-release, hvis I gerne vil have det. Men jeg vil også bare lige, eller nej, det her det bliver ikke starten på en let's play, jeg vil bare forklare. Og jeg vil bare forklare, hvad det er, I kommer til at se mig, og alt det der. Men, I får ikke så mange videoer fra mig, det er kun i weekenderne, og sådan noget. Fuck fail. Men jeg vil bare sidde her og forklare, at jeg vil komme til at spille nogle spil. Og nu kan jeg lige vise jer spillene. Den der, nu skal den lige, fuck. Sådan der, kan vi lige tage den væk. Det herovre, det er næsten alt mine spil. Jeg har også lige de der 2 spil herovre. Så, nej. Det her over, det er alle mine spil. Og nu når I har set dem alle sammen, så kan I jo skrive, hvad det er, jeg gerne vil have mig til at se med den. Jeg vil bare lige fortælle jer, at det der, det virker ikke.